Det her klip er sponsoreret af Odset i samarbejde med Uffe Bæk. En kamp, vi selvfølgelig håber og ser frem og tror på, at vi skal vinde, så vi kan komme videre det, i det gruppespil, som vi alle sammen har set meget frem til. Hvad vil det betyde at komme til et eventuelt gruppespil? Jamen, vi prøvede lidt af det sidste år, hvor vi fik 6 kampe på højt niveau, og det er noget, som rykker spillerne personligt og som hold og som klub. Og det er noget, som man lærer rigtig meget af, synes jeg. Den første kamp blev 1-1 derovre. Det er jo et godt udgangspunkt for os, men tror du, det bliver noget af den samme kamp, vi kommer til at opleve her? Ja, det tror jeg helt bestemt. Så forhåbentlig får vi puttet en pind eller mere ind og holder nul dernede, så vi sammen kan gå videre. Hvis vi kigger på søndagens kamp, der var du ude. Du har haft lidt småskavanker, lidt overbelastning og sådan ting. Hvordan ser det ud før kampen i morgen? Jamen, jeg håber selvfølgelig at kunne spille. Nu har vi trænet i et par dage her op til, og vi må se, hvordan den reagerer. Men jeg har ikke haft en optimal opstart, så jeg har haft lidt overbelastning i mit lår. Men jeg håber i morgen at kunne være med.